at du har fundet en anden. Det er fandme fejl, det er. Hvad som så overhovedet den er at være mig. Det tror jeg faktisk ikke. For havde du været mig. Solen først, jeg kan høre det så. Det er også, hvad han sagde. Og det var med fødselsdag. Så ej, nu vil den sætte på, ikke? Netto. Det går da ikke godt, ja. Du smiler, så kan jeg ikke lade være med at sige, du fandme pæn, du er. Og jeg er aldrig min mere. Skal vaske gulvet her. Federne, federne, federne. Og hvordan giver jeg slip? Du sagde I gerne knip. Så er jeg klar, så er jeg klar, så er jeg klar.